Vi er Trænregimentet. Vi er specialister, der løser komplekse, logistiske og politimæssige opgaver til lands, til vands og i luften. Vi er indsat på alle kamppladser. Vi løser opgaver sammen, for hinanden og for Danmark. Det er os, der sikrer lov og orden i det danske forsvar. Det er os, der kommer med ammunition til soldaterne. Det er os, der kommer med diesel til kampvognen. Og det er os, der redder soldaternes liv, hvis de kommer til skade. Vi ved, at den bedste opgaveløsning sker, når vi anvender vores forskellige kompetencer som mennesker og som soldater. For det er mennesker, der er forsvaret. Og det er mennesker, der løser opgaverne ved Trænregimentet. Vi husker dem, der kom før os, og vi lærer af dem. Og det, vi har lært i fortiden, kombinerer vi med udvikling i takt med, at verden ændrer sig. Vi er et regiment med mange specialer og høj faglighed. Forudsætning for, at vi kan bringe vores faglighed til anvendelse og sikre, at det danske forsvar kan kæmpe og vinde, er vores evner som soldater. Det er os, der er Trænregimentet.